Ja, der er en video for bloggen af. Lufthavn MT-blog. Ja. Og vi har et spørgsmål, eller faktisk mange spørgsmål fra Sine af, som faktisk giver ret mange spørgsmål. Og jeg ved ikke helt om vi kender en eller ej, men i hvert fald første spørgsmål, du snakker på først. Okay. Altså, har I noget mod bøsser? Nej, eller jeg er ligeglad med dem. De har deres eller jeg har min mening om dem, og jeg er ligeglad med dem. Det er, ja. Og andet spørgsmål. Jeres bedste veninde, det er privat. Jeres bedste ven. Jeg har ikke nogen rigtig bedste ven, det er bare gode venner. Hvornår gravede sidst? Det kan jeg sgu ikke huske, det er nok langt. Jeg ved ikke. Det er lang tid siden, tror jeg. Hvor lang tid siden er det, I har været oppe og slås med nogen? Det er også lidt tid siden. Hvad hedder pigen I skrev? Hvad hedder pigen I skrev med? Skrev med? Hvad mener du med det? Sig navnet. Det er også privat. Hvad hedder drengen I skrev sidst med? Sig navnet. Fuck. Hvad hedder drengen I sidst skrev med? Fuck mener du? Hvad hedder dreng? Du skriver med en dreng, ikke? Du skriver for eksempel mig, så siger spørger så, hvem skrev du sidst med mig, men du skal sige navnet på mig. Ja, okay. Det er en, der hedder Jonas, tror jeg, det er nok sidst. Knusråd. Keder I for groft lige? Er det, Ja, I skal sove på det der, mand. Hvad? Nej, vi keder os ikke, mand. Du er hjerneskadet eller noget. Er det i orden at slå på piger? Og nej, det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, jeg kan slet ikke slå på piger. Bliver I hurtigt sure? Ja. Men det er din tur. Det er min tur. Ja. Har I nogle bøsser? Siger ja. Der er faktisk, fordi jeg kan ikke lide den måde bøsser er på, seriøst. Jeg ved ikke, selvfølgelig de kan ikke gøre for det, sådan noget, når de er vel født. Ej, eller, nu er jeg måske lidt grov nu. Du ved, fuck dem altså. Du kan ikke lide bøsser sådan? Ja, jeg er færdig på dem. Jeg spørger til veninde. Folk lige sammen og stikke den op i røven, tak. Også med den næste. Og den næste, hvad kan jeg sige, det er 100 år siden. Hvor lang tid siden er vi, eller jeg, har været oppe og slås med nogen. Fuck, skulle jeg vide det fra. Som om jeg ikke har fået nok test til at ikke at huske en skid. Hvad hedder pigen I skrev med sidst? Sig navnet. Ej, tak. Og nej, tak til den næste også. Så kører jeg for groft lige, så siger jeg, nej. Måske kun en fjerdedel af det. Vi lavede bloggen, fordi vi keder os. Ja. Men vi keder os ikke på det. På grund af, jeg havde den shitten. Hvad? Hold lige kæft, det her handler også om det her, okay? Ja. Er det Jonas og Pia? Ja, man! Nej, det er det ikke. Selvfølgelig er det ikke det. Den der står på Pia, de skal have nogle flade. Ja. Altså, jeg siger til jer Pia, ikke? Så nogen der slår jer, I skal stå dobbelt så hårdt igen. Lige i hovedet, lige ved næsen, lige her. Hvis den så knoglen går op i hjernen, så dør han og sådan noget. Hvis drengen kan slå på piger, så kan de også... Eller skal I bare tage fat i bollerne på ham, ikke? Efter tage en køkkenkniv, ikke? Og så kaste ham. Men husk at sterilisere kniven først. Og vi har givet svar på jeres spørgsmål, eller ikke alle spørgsmål, men nogle af spørgsmålene, og vi håber du er tilfreds dig, der skrev spørgsmålene. Signe. Ja. Så vi laver bare lige sådan noget. Bare kommer flere spørgsmål og sådan noget. Ja, bare vi skal nok besvare dem og sådan noget, du ved. Peace. Peace.